Wow, den ser flot ud. Okay. Det må jeg nok sige. Oh my god. Ej, jeg skal passe på. Øj, sidde stille. Oh my god. Wow, okay. Hvad så, venner? Er vi stolte, eller hvad? Vi er så stolte. Den er faktisk virkelig flot. Okay. Jeg må sige, det her, det ligner faktisk en Dubai-chokolade til 150 kroner. Ja. Hvad så der? Velkommen til Lavalium Show. Jeg har valgt at tage en udfordring op. En af mine kollegaer sagde til mig en anden dag, nu laver du de her videoer med taste test, og du har smagt på Dubai-chokolade. Kan du lave en selv? Og hvis der er noget, jeg er klar på, det er at tage en udfordring op. Er vi klar, venner? Vi er så klar. Dia, hvordan tror du, det kommer til at gå i dag? Tror du, vi er klar udfordringen? Ja. Du tror på det? Hvad med dig, Ashadash? Ja, jeg kan godt være lidt bange for, at chokoladen sprækker, men jeg tror på det. Ja. Og Dia, vær helt ærlig, hvem er bedst til at lave desserter herhjemme? Mor? Mor? Jeg vil sige, i forhold til det her med at lave mad, jeg elsker at lave mad, det har jeg masser af erfaring med, men jeg er lidt ude af min comfort zone lige nu her, for det her med at lave desserter, det plejer jeg ikke at kaste mig ud i, men jeg tager udfordringen op i dag. Så det vi skal bruge, det er noget mælkechokolade, hvid chokolade, pistachecreme, guldflager og form, samt Dubai-chokolade. Hvordan udtaler man det her? Gaddafi? Nej, det står der faktisk ikke, Dia. Der står... nu skal jeg prøve at udtale det rigtigt. Sådan, det er jo arabisk, det her. Ved du, hvordan araberne de udtaler det? Det er sådan her. Khadif. Prøv at sige det. Du skal sige det på den rigtige måde. Hvad? Godt, Dia. Og Asha? Nej. Op fra. Og så kommer vi smeltet hvid chokolade på.